Det faktum, at vi har udført en del drænarbejde siden 1984 med vores kædegravere, gør, at vi også er blevet specialister inden for vedligehold af dræn. Dræn skal vedligeholdes på lige fod med en hvilken som helst majtasker eller en traktor inden for landbruget. Det skal spules og serviceres en gang imellem. Men udover det, så er der også en del gamle drænsystemer rundt omkring, som skal vedligeholdes og repareres. Selve drænspuleren har vi selv udviklet og til dels også opbygget efter vores egne og kundens ønsker. Det er en spuler, som er spændt efter en traktor med nogle forholdsvis store dæk på, så vi kan komme derud, hvor det ofte er ufremkommeligt og meget blød. Den er udstyret med en højtryksdel og en lavtryksdel. Den traditionelle højtryksdel kender mange fra en spulebil og traditionelle spulere. Lavtryksdelen er specialudviklet til spuling af dræn. Lavtryksdelen giver en stor vandmængde og lavere tryk, hvilket er optimalt til spuling af dræn. I forenden af traktoren sidder der en slamsuger, så vi kan tømme brønden for slam og sand. Spulerne er også opbygget med lænseudstyr til at lænse udspulet okkerholdigt vand op på terræn, således det ikke ledes ud i vandløb til skade for vandmiljøet og fisk og andre dyr i miljøet. Til reparation og vedligehold af hovedsageligt eksisterende gamle drænsystemer medbringer vi ofte rendegraver, når vi kommer med vores spuler. I fællesskab kan de lokalisere eventuelle brud, grave ned til brudet, og dertil medbringer vi alt tænkelige fittings og drænrør i alle mulige typer og størrelser, således brudet det kan repareres med det samme, og hullet kan lukkes, og opgaven er løst. Rendegraveren er udstyret med GPS, så når vi finder nogle eventuelle ukendte gamle drænsystemer, så kan vi måle dem ind med GPS-systemet på rendegraveren, og derved sende dataene hjem til kontoret, således at vi kan lave en tegning med det samme og sende ud til kunden. Tegningen kan ofte være til stor gavn næste gang, der er udfordring med det samme drænsystem. Ved ukendt gamle drænsystemer medbringer vi søgeudstyr, således vi har mulighed for at finde drænrørenes placering. Søgeudstyret består af en sonde, som vi kan montere på slangen, og så derefter kan vi gå oven på jorden og finde ud af, hvor selve drænen det ligger. Når vi møder et brud, så kan vi grave ned lige præcis der, hvor brudet er med vores rendegraver og reparere brudet, og problemet er løst.